Hej, velkommen. I dag der skal jeg simpelthen mødes med Mika og Tobias. Fordi den her video, den er simpelthen sponsoreret af Mejeriforeningen. Og hvem er bedre at mødes med Mika og Tobias, når vi snakker om mælk? Simpelthen sagt til mig, at de bor herude i skoven. Ja, meget mærkeligt. Meget, meget svært at finde, ikke? Mika! Tobias! Altså, hvordan fanden er de ting, så jeg skal finde dem? Ja, meget mærkeligt det her. Okay, skal vi mødes og lave mælkevideo, så tænker jeg ikke, at det var skov. Er det derinde? Drenge! Ikke mere mælk! Det kunne godt ligne, det var her. Okay, der er en lille dreng der. Hvad sker der? Nej, hvad sker der? Hej! Hej! Hallo? Har du set Mika og Tobias? Nej? Lige op i det her. Hvad laver du? Hvad laver han? Arh, du skal sgu da ikke bide mig, mand! Nej. Jeg prøver lige at ringe til drengene. Meget mærkeligt. Åh, det er mærkeligt. Mika! Tobias! Drenge! Hvad fanden laver I? Vi sidder bare og drikker mælk. Vi sidder bare og nyder skyggen her. Hvad så? Er vi klar til mælkevideo? Ja, selvfølgelig er vi det. Er I bor her eller hvad? Nå ja, det er vores lille sted. Det er bare en af vores værelser. Og hvem er han? Det er en dreng, vi fandt i skoven her sidste sommer. Så vil vi bare passe lidt på ham. Han hedder Levi. Han er lige ved at lave mad. Nå, tørstig. Ja, jeg kunne da godt drikke lidt. Det er frisk mælk ud fra marken af. Ja. Vi mælker selv. I mælker simpelthen selv? Ja. Hvor mange år har I boet herude, eller? Ja. 3-4 år. Skål. Godt, at vi kunne i dag mødes og lave en video, mand. Det er jeg glad for. Der er ikke mere mælk. Ikke mere mælk. Der er ikke mere mælk. Nej. Hey, hvis du måske smutte hen og købe noget til os. Vi har kun det. Hvorfor kan I ikke selv købe noget mælk? Ja, vi har mange ting, vi skal ordne. Vi drikker rigtig meget på sådan en dag. Ja. Så hvis du Jeg tager den her, så kan du bare smutte afsted. Hvor skal jeg smutte hen? Der er en Aldi herude. Det er hyggeligt. Ja, vi ses. Så er vi travlt. Kom nu. Kom, vi skal lige købe noget mælk. 11 liter mælk er vel fint. Så er der sgu købt ind. Jeg købte de gode sager. 11 liter. Jamen tak for det. Jeg hader, når det sker. Ja. Hvad hader, når det sker? Når der ikke er mere mælk. Så, gå hen og lave noget mad. Det ser super lækkert ud. Ja, du stiller det bare lige her. Det er vores opholdssted. Jamen, hvad står de at lave herovre? Super. Bare ham igen. Yes. Albert, kan du lige komme over og hjælpe en gang? Vi skal lave ild, ellers bliver der ikke mad i dag. Okay. Hvad er det, vi laver? Så kommer jo hårdere du banker, så kommer der gnister, og til sidst løber der mælk ud. Bare bank det. Albert, nej, det går ikke, det der. Nej, okay. Kan vi ikke lige... Jeg kommer herover til jer, fordi vi skal filme. Get bromance. Vi skal hygge. Så er det tid. Så er det tid. Nu har jeg været ude og købe noget mælk. Vi skal lave en masse mælkechallenge. Ja. Fordi I er mælkekongerne. Det kan godt være, I har slået jer ned her og bor her og... Meget mærkeligt. Ja, skal vi? Okay. Sten, saks, papir! Så vandt jeg, eller? Ja, så vandt du. Hvad vandt jeg? Så skal du bo herude i 3 år. Ja. Mener jeg det? Ja. Så forlader jeg stedet, og så bliver du bosat her. Så skal vi bo sammen. Ja. Ej, hvor hyggeligt. Så ja, jeg henter lige mælken. Ja, kan du gå ud og finde nogle dyr, vi kan spise? Men rigtigt. Der er hare i skoven. Så er der mælk, boys! Yes! Det kan vi godt lide. Der er i hvert fald masser af mælk. Jeg tænker, vi sætter os ned. I er jo mælkekongerne. Kalder man jer ikke det? Ja, eller mælkedrengene. Jeg har en sindssyg challenge. Jeg er ret glad for mælk. Ja. Og jeg har altid tænkt over, kan jeg måske drikke mere end drenge? Kan jeg drikke mere mælk? Ja. Så er der mange, der tror, de kan, men... Du er vanvittig. Det kan du ikke. Jo, det tror jeg faktisk, jeg kan. Hvem drikker glasset først? Levi, du skal gå hen og lave aftensmad. Ud i skoven og lave mad. Vi får se. Så kameramanden laver lige 3, 2, 1. Yes! Hvad sker der derovre? Hvad så? Hvad laver du? Du har ikke drukket så meget her. Ej, jeg skulle bare lige varme op. Jeg vandt den i hvert fald. Okay, ja. Ja. Vil du vandt du den? Jeg synes ikke. Jeg tror, jeg vandt. Gjorde det? Det siger vi. Nu tænker jeg jo. Den vandt lige. Det står 1-0 lige nu, ikke? Ja. Så laver vi en ny en her. Hvad siger du? Vand på mig. Ja. Du skal... Hallo, jeg tænker simpelthen nu, hvis der er 1-0. Vi skal se, hvem der er den største mælkekonge. Der ved vi godt, hvem folk derude synes. Skriv lige i kommentaren, hvem I synes er den største mælkekonge. Det er også, ikke? Ja, det er mig. Hvad laver han? Du skal ikke bygge det nye parcelhus op endnu. Nu skal vi se, hvem der kan kaste mælk længst væk. Vi står bagved den her. Stille bagved. Jeg hælder op. Lidt nervøs. Skal jeg bare starte eller hvad? Nu ser vi, hvem der kan kaste længst. Kom nu! Nej. 3, 2, 1. Nu! Ja, jeg ramte de 3 derovre. Så er det mig. Kan jeg klare det? Kan manden klare det? Albert, uanset hvad, så skal du bo herude i 3 år. Skal det? Ja, det skal du. Hvorfor? Sten, saks, papir. Kan du ikke lide at være herude? Nej, det er hyggeligt derude. Der er godt. Kan du lave en fuld lyd, Tobias? Jeg tror, man skal være længere end Mika. Det tror jeg faktisk. Ja, så har vi kun en tilbage. Tobias skal redde dagen! Kom så! Yes! Hvem var det, der vandt? Det er jo snud. Ej, den vandt jeg, mand. Jamen, han snublede. Ja, det er da ikke min skyld, I går her og snubler. Hvad er det, du har lagt her, Albert? Du har lagt en pind. Ingen engang en pind. Du har lagt en kvist. Nej, det er en... Pløk. Nå, det er en pløk. Jeg lagde lige... Hvis du vil have den sejr, så tag den. Ja, så står det 1-1. Vi skal lige over og diskutere noget. Må vi se, hvad der skal bo. Drenge! Er vi klar til næste challenge? Jamen, det kan vi også se. This way! Woo!
fanger herude? Jo, der er fanger. Okay, boys. Hej. Så? Det står 1-1. Og jeg sagde ligesom også til jer, at I skulle gøre klar med challenge. Det har vi nemlig tænkt på. I har tænkt på challenge? Ja. Hvem kan balancere en pind længst tid på fingeren? Sådan her. Ja, hvad er det med mælk at gøre? Vi fandt på den, da der ikke var mere mælk. Ja. Ah, ja, okay. Vil du have en at starte den her gang? Skal jeg starte? Ja. Okay. 3, 2, 1. Ja, 1 sekund, fedt. Det var 1 sekund. Mika? Ja, 2,5. Her har jeg jo en fordel. Er I klar? Det var mange år. Nej. 3,5 sekunder. Ja, okay. Det var meget flot. Det var en god challenge. Den tog vi jo hjem. Så der står nu 3-3. 2-1. 2-1 så. Woo! Ja! Yes! Ja. Yes! Det er så 2-1 til drengene, men den her, de kan ikke. Jeg laver en kæmpe mælkesø, og så skal vi simpelthen hoppe over den her mælkesø med et glas i hånd. Og den, der taber mest mælk, har tabt. Yes. Boys! Drenge! Mika! Mikael, der er challenge-tid. Der er ikke mere mælk! Hvad siger du? Er der ikke med? Nå, jo, det er der. Nå. Det er bare sang der. Ja, okay. Kom, vi skal hoppe over uden at røre mælk, og den, der spiller mest mælk, har tabt. Yes, jeg spilder ikke noget. Spilder du ikke noget? Du gør det her, og jeg tror på dig. Tak, Mika. Så er det nu. Kæft, mand. Yeah! Det var nemt. Nej, jeg spilder jo ikke noget, kan man sige. Så det var bare mig, der tilbage. Så er jeg hjem. Bare god til. Så Mika! Miki. Hvad så? Hvad? Ja, okay. Yes! 2-2-2! Godt kæmpe, boys. Yes. Igen, solen, the sun. Here comes the sun. Du har ikke vundet. Det står 2-2. Hvad mener du har ikke vundet endnu. Vi har vundet 2-2. 2-2. Vi bliver nødt til at have den sidste. Den sidste challenge, ikke? Ja. Den vælger Levi. Okay. Levi, nu skal du være en challenge. Skal jeg gemme mælk? Skal vi gemme mælk? Er det challengen? Okay. Fedt. Hvad? Det forstår jeg ikke. Jamen, vi skal jo gemme mælk. Det er fordi, vi skal gemme mælk. Hvad fanden er det for noget? Vi har sådan en leg, at Levi han plejer at gemme mælk ud i skoven. Mm. Så skal vi finde nogle glas mælk. Okay, og den der vinder den her, vinder det. 1, 2, 3, 4. Ja! Yeah! Okay, så går vi i gang. Woo! Ja, nu skal vi finde mælk. Okay, kom. Ja, kom her, kom. Jeg har taget glas med, simpelthen. Og så gemmer jeg den herude. Sådan gemt der. Nej, kan vi vide hvor? Der er et glas mælk hen. Kan I finde noget? Du har gemt dem godt i dag! Yes! Er det okay? Ja, jeg hænger bare her. Nå, jeg ikke går bare. Okay. Kan vi vide, om der er noget? Ej! Nej! Nej! Der er sgu da et glas mælk! Gør det derovre? Han har lige fundet et glas. Er det rigtigt, du har gemt et glas der? Jo, du gemte det. Du har gemt en af glasene derovre. Du har gemt det der. Det tror jeg ikke, han har. Jo, han gemte. Er det et glas, du selv har stillet? Nej. Tror jeg er helt skudt i hovedet, selvfølgelig har jeg gået op gennem et glas. Nej, du har ikke snydt eller noget? Nej, selvfølgelig har jeg ikke det. Nej, okay. Undskyld. Okay, jamen, tillykke. Vi fandt vist en vinder! Ja! Tillykke med det. Tillykke. Kan vi lige give ham en lille klapsalve? Ja, det var tak for i dag, drenge. Vi fandt en vinder. Det var hyggeligt. Og ved du hvad, Albert? Tusind tak for mælk. Jamen, jeg håber, I har nydt det og fået lidt mælk. Nu mangler I hvert fald ikke mere mælk, som I synger i sang. Der er ikke mere mælk, mælk, ikke mere mælk. Ja. Det er tirsdag, og vejret det er skønt. Har du husket solcremen? Nej. Hvad med kiks og softe mælk? Nej, det har jeg også glemt. Jeg smutter. Okay, ja. Kom, hurtigt væk fra det her. Så er det bare løb. Så er det væk, Erik. Så er det bare væk. Nej! Nej! Albert! Løb for! Albert! Kom her! Vi skal bare lige bruge det sidste mælk, du havde der. Ja. Er det rigtig godt, du skal ja. Fuck, det er mærkeligt. Okay, vi smutter, men prøv at huske, I kan komme til mælkens dag den 1. juni. Og så siger jeg tak, fordi du er med. Jeg skal væk. Det var lige skørt, det der. Tak til Mejeriforeningen. Jeg fik lov til at møde dem. Det var da bare sjovt. Jeg er lige kommet hjem fra Mika og Tobias. Hold kæft, hvor var det hyggeligt, mand. Vi hyggede os. Jeg vil bare huske at sige, det er mælkens dag meget snart. Det er den 1. juni, og jeg glæder mig mælkens dag. Vi skal hylde mælken. Vi skal nyde den dejlige mælk. Og Mika og Tobias, dem kan I simpelthen også se meget mere af den 1. juni, hvor de optræder på Gråbrødre Torv, København. Og så er der ikke andet end at sige, der er ikke mere mælk. Ja, det var det hyggeligt.